Hun sagde engang til mig: vi ligger alle i rendestenen, men nogle af os kigger på stjernerne. Det er jo ikke fordi, at du ikke betyder noget for mig, vel? Det gør du virkelig. Hvorfor så til væk? Hvad? Jeg har bare brug for at prøve noget nyt. Aldrig har jeg følt mig så forrådt. Sirius, Orion, Andromeda. Hvad fanden kan jeg egentlig bruge jer til? Hey Ronny, hvad så? Hej Thor. Hvad læser du? Nå, det er bare sådan lidt astrologi. Ja, okay, nederen. Har du haft det godt? Nej. Nej, det tænker jeg sgu nok. Jeg kan virkelig flytte den der. Jo. Nej, jeg har haft ringet til dig jo, men det er sgu så længe siden, og jeg hørte, du gik og var lidt ensom og sådan noget. Ja, det lader til alle de liv, hun er væk med. Du må komme op på hesten igen, altså. Jeg holder noget fest i aften for alle de gamle gutter, og så skulle du være velkommen til at tage med. Okay. Hvem kommer så? Ja, hvem kommer? Det er nogen inden for byen. Jeg tror sgu ikke rigtig, du kender dem. Nej. Jeg tager selvfølgelig alle gutterne fra skolen, du ved, Marco og Nick. Ja, Mads. Ja, Mads han kommer også. Men han er cool nu, det er okay. Han sagde selv til mig, at han gerne vil have, at du kommer med, og for fanden, det er så længe siden alt det der, ikke? Ja. Så ses vi i aften. Altså, det er længe siden, ikke også? Og der kommer masser af damer, der kommer masser af sprut, og det kommer til at blive kongeaften, eller hvad? Jeg overvejer det, ikke? Ja.
tror, hun ikke elsker dig. Det gør hun. Det står det bare ikke. Altså, hvorfor kan hun ikke så ikke bare blive og gå i gymnasiet sammen med mig? Nå, det kan hun også. Men hun har brug for at se, om hun kan finde andre venner end dig. Det har ikke noget med dig at gøre. Altså, hvad gør jeg nu? Jeg har ingen tilbage. Jeg har ikke nogen. Ronny, det her det er ikke afslutning. Det her det er en begyndelse. Prøv nu at høre, jeg vil jo ikke begynde igen, vel? Altså, hvorfor ødelægge noget, som allerede er perfekt? Jeg har bare ikke brug for andre bekendtskaber, vel? Jeg tror bare, jeg går hjem, ikke? Ronny? Er det dig, Ronny? Ja. Hvad så? Hvor er du på vej hen? Er du på vej hjem, vel? Nej, jeg har bare lige tabt noget, så det er ikke... Godt at se dig, mand. Lige måde. Kom med ind. Ja. Der er pisse meget gang i den. Ja, jeg er klar. Ej, trut på det. Var bare der. Fuck, Ronny. Ja, Ronny. Ronny. Sgu godt ud, gamle. Tak. Det var sgu godt, du kom. Tak. Hej, Ronny. Hvad så, Ronny, mand? Ja, du ligner en stjerne. Godt at se dig. Det er Ronny, mand. Sæt dig ned. Stik ham lige en bar. Så kommer vi ind. Så er der en seer. Hvordan er du helt oppe i den? Fuldstændig spion, altså. Jeg er skæmtsubaner. Du nogensinde godt det der, ikke? Jeg er ikke en amatør. Behold din hånd øre. Jeg er fra Aarhus, vi er. De gør din øre møre. Vi er på klubben. Og der smukke piger. Det er papir. Sidder baby. Kigger, ruller hovedet ned. Pifter så en chick. Vifter sin nederdel op og visker. Der er ingenting. Du kan flows, du kan flash. Mac på en as. Vi snakker over glas. Til politiet nu. Sig at vi stjæler. Og mine venner de hælder. Og det hele er godt. Kald på politiet nu. Sig jeg er farlig. Jeg brænder en Harley. For jeg giver ikke en for. 112, kald på 5-0. 112, kald på 5-0. 112, kald på 5-0. 112. Ring til politiet. Hvad mener du, Ronny? Godt at se dig. Ja, lige måde. Glad for, at du er tilbage, mand. Dejligt at være tilbage. Det kan du da se. Ja. Uden bøs. Alt det der gamle dage, mand. Ja. Det lader os gå en streg over igennem det, ikke? Fuck det. Skal vi selv se boys, hvor glade det er for at se dig, mand? Er det rigtigt? Det var lang tid. Det er meget lang tid, Det er Ronny. fandme lang tid. Slap nu lige af. Skal du med på søndag? Ja, jeg skal nok tage med på søndag. Ronny, skal du med på søndag, siger jeg. Ja, jeg skal nok tage med. Det er derfor, jeg kan lide ham der. Det er derfor. Ja? Ved du hvorfor? Fordi vi er fucking ens, Ronny, ikke? Vi er fucking ens, os to. Jeg har haft en samme latterlig opvækst, samme latterlige forældre, ikke en skid overhovedet at kunne falde tilbage på, mand. Andet end os selv og vores fucking venner. Ikke? Vi er ens, os to. Kan du føle det? Ja? Men det er ikke som gamle dage, Ronny. Der er sket meget, siden du var med sidst. Hvad mener du med det? Eller? Hvad jeg mener? Ja. Det er alvor nu. Hvordan? Hvordan alvor? Det er alvor. Det er jo ikke børneleg længere, Ronny. Vi er blevet ældre. Ikke? Vi gider ikke deres pis mere. De har pisset længe nok på vores grav. Ikke? Så vi skal vide, at vi kan stole på dig, hvis du skal med. Ikke? Kan vi det? Kig på mig. Ja, Du kigger ikke på mig. jo, I kan godt stole på mig.
Så kig mig i øjnene og sig det. Godt stå på mig. Jeg er glad for. Det er godt at høre, Ronny. Ja. Så ses vi i morgen kl. 11 foran kiosken. Ikke? Lukker sgu da kl. 10, gør den ikke det? Eller hvad? Det er det, jeg mener, Ronny. Vi ses kl. 11. Hvis det ikke tosset, de tøser ikke kommer. Hey, så er der selskab. Hold da kæft, man. Så skud til de kommer, drenge. Kom nu med, mand! Kom så, drenge! Kom nu ødelægger dig, kan du fatte det? Fucking idiot, mand! Kom nu, mand! Din lille svans, mand! Kom nu, rejs dig op, din luder, mand! Kom nu, mand! Skal du kraftedeme lære det, hva'? Tag ham, Ronny, mand! Tag ham! Næste gang, så slår jeg dig fucking ihjel, mand! Ah! For helvede, Ronny, mand! Ronny, er I godt? Ronny, er I godt? Jeg smutter, mand! Giv mig din fucking... Ronny? Ronny? Ronny, Ronny, er det dig? Ronny? Ronny? Hvad fanden sker der med dig, Ronny? Hvad snakker du? Jamen, du har slet ikke været dig selv den sidste måned. Hvad sker der? Så du siger det. Jeg synes faktisk aldrig, jeg har været mere mig selv, end jeg er lige i øjeblikket. Jeg vil ikke med. Jeg gider ikke med. Hvad fanden snakker du om? Hvorfor ikke? Jeg har aldrig villet, vel? Jeg havde bare glemt det. Og hvornår kom du i tanke om det? Altså, jeg stod og manglede penge til at komme hjem med en taxa, og så gør jeg det, som jeg altid plejer at gøre. Jeg finder en, og så nakker jeg hans punkt. Og hvad så? Så fik du en eller anden åbenbaring eller sådan noget lort? Ja. Fordi ham, jeg prøvede at stjæle fra, det var en gammel ven.
dejligt at være tilbage her ved søen. Ja. Jeg tænkte, det var længe siden, du havde været her. Jeg er ked af, hvis jeg har skræmt din far. Det har du virkelig. Men altså, han er ikke sur. Hvad har du brug for? Ingenting. Jeg har brug for dig. Ikke? Betyder I overhovedet noget som helst? I sidste ende kan du få dig et liv. Eller en undskyldning. Vi ligger alle i rendestenen. Men nogle af os... Fuck, laver du, Ronny, hvad? Tænker du på? Jeg gider ikke mere, Mads! Jeg gider ikke mere! Det kan du sgu da ikke sige, mand! Jeg har aldrig givet, Mads! Jeg er færdig, Mads! Det er den, du fucking færdig. Det er den, du fucking dør, mand! Fuck dig! Okay? Jeg gider ikke mere, Mads! Fuck dig selv, Ronny, mand. Hvem er det, der giver ham de der gode ting her? Hvad? Thor? Jeg ved det ikke. Er det hende Liv? Ved du, hvor Liv bor? Nej, hvor fanden skal du vide det fra? Jeg skal vise dem, at det fucking er sidste gang, de kommer ud til os, mand. Tag ham der. Kom. Tag ham her, mand. Tag vi ham med, vi gør. Fucking svin, mand. Marco. Kan du bruge noget fisse? Ja, jeg kan altid bruge noget fisse. Sådan, min ven. Kom ud og find Ronny. Så kan jeg ikke komme hjem til dig? Hvad? Ja, okay. Godt, jeg kommer med det samme. Okay, super. Okay, hej. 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 Hvor er du hen, Ronny? Hallo? Hvad fanden sker der? Hør, Ronny, det er alvor. De skal vide, det er fucking alvor. Du skal smadre idioten her. Du skal smadre idioten, du skal gøre det lige nu. Hvad fanden regner med, jeg gider sgu ikke slå manden ihjel, vel? Hvad fanden sker der, mand? Og hør, Mads og Marco, de er på vej over til Liv. Hvis jeg sender en besked, så begynder de to at voldtage hende. Er det det, du vil? Hvis du gør det, der ikke, jeg slår dig fucking ihjel, jeg gør. Hvad fanden sker der, mand? Hvad? Hvad fanden er i gang i? Ronny, du har en sidste chance. Gør det der, du dør, okay? Hvad fuck laver du? Hvad laver du her? Kom herover, mand! Fuck laver du? Slå idioten! Det er din tur nu! Kom nu, Thor! Kom nu, Thor! Hvis du ikke slår ham, så er det din tur næste gang! Okay. Slå ham! Slå ham, Thor! Kom nu! Opvælde for helvede, Ronny! Skynd dig! Nej, Liv for helvede! Kom her, stadig med dig! Gjorde du bare ikke det der, Thor! Hold nu kæft! Hold kæft! Kan I se det? Det går for vidt, det her! Hej nu, Marco! Hvad laver du, Marco? Hvad kan? Fucking luder, mand!
Marco, mand. Kom nu, knip mig for fanden, mand. Slå nu af, mand. Ja, er det min tur nu, Marco? Hva? Ronny! Så kom din fucking arrogante nar! Ronny, det var ikke... Har du se? Det skulle ikke ende sådan her. Fuck af med dig, mand. I sidste ende kan du få dig et liv. Eller en undskyldning. Vi ligger alle i rendestenen. Men nogle af os kigger på stjernerne.